Velkommen. Dette er en vejledningsvideo til brugen af Undervisningsministeriets trivselsværktøj. Videoen viser systemfunktionerne i fasen indsamling. Imens indsamlingsperioden er i gang, kan du følge svaroverblikket på klasseniveau og skoleniveau. I bjælken under svaroverblik kan du følge svarprocenten på din skole. En grøn linje viser den procentdel af eleverne, som har svaret. Ønsker du at tjekke, om alle dine elever har indgivet deres svar, klikker du på ikonet ud foran din klasse. I listen her kan du se, om eleverne er registreret som deltagere eller ej, om de har gennemført målingen, eller om de er påbegyndt målingen. Skal enkelte elever fremeldes trivselsmålingen, skal du kontakte skolens undersøgelsesansvarlige. Han eller hun kan fremmelde den pågældende elev.